De tømmer over i morgen. Okay. Ja, hvis de kan nå hele vejen rundt, der yder med dem. Ja. Jan, du er jo gårdmand her. Lad os bare sige, i en ukendt boligforening på Nørrebro. Ja. Hvordan har I, der er sådan ansat til at holde orden og rydde op, hvordan har I mærket den her strække i renovationsarbejdet? Ja, det har været en udfordring jo. Altså, når man tænker på, at den her andelsforening, der bor cirka 200 familier, altså hvis man tager alle lejlighederne med, ikke? Og du ser, at samtidig så har vi gårdrenovering, så er vi nødt til at flytte alt skraldet herind i den midterste gård. Men hvordan har beboerne så opført sig, han er sagt? Altså, de har rent sagt ikke respekteret det. Jamen, hvad skulle de have gjort? Altså, det ser jo lidt proppet ud. Ja, det gør det jo ikke, og de er jo ligeglade, ikke? Altså, beboerne er ligeglade? Ja. De kommer bare ned med deres affald, ja, og så... Ja, bare de kommer af med deres affald, ikke? Men kan du lige vise mig, hvordan det ser ud? Ja, ikke? Altså, som du kan se, ikke? Altså, glas, for eksempel, ikke? Når det står sådan, så plejer vi at vende den. Og det betyder, at der ikke må fyldes mere i. Men så vender vi beboerne dem selv og fylder i, ikke? Men hvad skulle beboerne ellers have gjort? Ja, der er jo genbrugsstationen i Møllegade. Men der kan man jo ikke komme med sit affald. Nej, der kan du ikke komme med affald, men der kan du komme med de store skrald, ikke? Ikke? Men det stiller de jo også rundt omkring, ikke? Og du kan se, altså de stiller jo bare plast og alting. Ikke? Der er jo ikke system i noget af det, vel? Nej. Hvad hvis det strækken havde vejet en uge længere? Ja, så havde vi virkelig været udfordret. Det havde vi altså. Så ved jeg ikke, hvad vi skulle gøre. Det ved jeg ikke. Ved du, hvornår de kommer og tømmer nu? Ja. De er vist gået i arbejde. Men du ved ikke, hvornår de kommer når hertil? Jo, det er tømmingsdag i morgen. Okay. Men der må være noget ekstra arbejde for renovationsarbejderne? Det er der også. Altså, men indtil videre har de godkendt den overenskomst, som der er lagt på bordet. Og så lover de, at de tømmer i den her uge? Ja. Okay. Men som du kan se, så altså folk er ligeglade. Altså, jeg må rydde op dagligt, ikke? For skrald, som ligger på jorden, og som er blæst ud på gaden. Og... Jamen, skulle folk så bare have beholdt det op i lejlighederne? Eller? Nej, men de kunne for eksempel samle et store sække, ikke? Og slå knuder på, ikke? Og sætte det herned. Ikke? Så skulle jeg nok stille det i en pæn bunke. Ikke? Nå, det var da godt, det ikke var en varm sommerdag. Ja, ikke? Så er det rigtig lugtet